Det er helt vildt, hvad kræfter der er i de bølger. De kan flytte alt. Så der stod 5-6 mand her på gaden til klokken 3 om natten, bare for at holde det rent, indtil det stoppede med at stige. Vi bliver udfordret af vejret. Med klimatilpasningsplanen tager vi hul på en debat om, hvordan vi ruster os til fremtidens klima. For hvis vi ikke vil have vand i vores kælder eller på markerne, hvor skal vi så gøre af det? Og hvordan kan borgerne langs kysten i fællesskab sikre sig mod oversvømmelse fra Storebælt? Dem, der bor tættest på, vil selvfølgelig også gerne have en udsigt. Dem, der bor længst væk, de vil gerne have sikkerheden frem for udsigt. Og det er de synspunkter, der skal kombineres borgerne imellem. Og det er der, hvor digegruppen får en meget stærk formidlende rolle. Det handler om oversvømmelse af vores kyster. Det handler om regnvand i byerne og oversvømmelse der. Det handler om vores vandløb, der svømmer over deres bredder. Det handler om den stigende grundvandsstand og risikoen for våde kældre. Når vi i Slagelse har kraftige regnvejr eller skybrud, så vil vandet her i bassinet løbe over med risiko for, at det løber ud på vejen. En kortlægning viser, at det især er kystbyerne Korsør og Skælskør, der er udsatte, men også oversvømmelser i byerne og på landet ved skybrud er en udfordring i Slagelse Kommune. Den viden skal vi nu bruge, og vi skal gøre det sammen. I lokale digegrupper, i kvarterer, hvor kloakvand løber urenset ud i vores vandløb ved kraftig regn, når vi renoverer og når vi planlægger nye byggeprojekter. I stedet for, at vandet løber ud på vejen, jamen, så vil vi have en løsning her, hvor vandet løber ud i et grønt område ved fodsporet. Det er en smart og en billig måde at løse nogle af de udfordringer, vi har med regnvandet. Klimatilpasning er at indrette vores kommune, så vi kan håndtere vandet. For eksempel tilbageholder skovbørnehusets grønne tag regnvand, og søerne i Slagelse bruges aktivt som regnvandsbassiner. Du kan også med fordel indrette din have, så den er tilpasset mere nedbør. Det behøves ikke nødvendigvis at være med store dyre løsninger, hvor hele haven skal graves op. Det kan gøres lidt mere enkelt. Man kan godt eksempelvis bore et hul ned i jorden og fylde det op med sten, og dertil lede regnvandet, så vil det stille og roligt sive ud i jorden. Man ved aldrig, hvornår vandet kommer. Det kan komme i næste uge, det kan komme i morgen. Det er jo det, der er sådan lidt irriterende. Men vi er jo vant til det og har valgt at bo her. Klimatilpasningsplanen er i høring indtil den 3. marts 2014. Læs mere om planen og de særlige indsatsområder på slagelse.dk/klimatilpasning.